Her i dag, så skal jeg ud og snakke med en fyr ved navn Morten. Han påstår, at han har fundet verdens højeste træ. Så lad os kigge på det. Hej Morten. Hej. Hvad så? Er det verdens højeste træ, det der? Ja, det er det. Det er da ikke meget højere end nogle af træerne hjemme i min have. Jo. Hvad laver du med den sav der? Jeg tager over med dig. Hvad siger du? Jeg tager over med dig. Okay, ved du hvad? Det er fint. Ja, kom. Har du noget sådan at sige sådan? Okay, ved du hvad? Jeg tror, jeg går min vej igen, ikke? Og så... Jeg er ked af det, men jeg tror sgu, han er sådan lidt småbimmelem. Nå. Ja, det var alt.